Altså, hvad synes du om filmen? Det var mega god. Synes du ikke, den var lidt urealistisk? Nej, det synes jeg ikke. Næste gang, så... Det er Charles. God weekend. Nej, har du ikke hørt, hvad der skete? Jo, det ser sgu ikke så ud, som der er sket noget. Der har det fint. Jamen, det var fandme ikke sjovt. Det var en forfærdelig oplevelse, Charles. Så jeg bliver lige her og læse lidt mere. Skal vi ikke se senere? Jo, lad os gøre det. Så kan vi tage en tur til stranden. Okay. Det er en god idé. Lad os gøre det. Jeg skal bare lige hjem med mine ting. Okay. En time? Ja, præcis. Ja, der kan du overhovedet huske noget om, hvad der skete i faget. Hvad mener du? Du blev slået ned, sgu da. Jamen, vi var på hospitalet, og så blev vi udskrevet, og så tog vi hjem. Jeg kan slet ikke huske, hvad der skete. Først så var vi inde i byen, og så pludselig er vi her. Jeg kan slet ikke huske, hvad der skete indimellem. Men kan det ikke være lige meget? Synes du ikke, vi har det godt? Jo, men det har slet ikke noget med os to at gøre. Jeg synes bare, det er underligt, at vi slet ikke har fået en skræmme eller noget. Jeg synes, du tænker for meget. Ada, er du okay? Ada? Ada? Vi har mistet pigen. Hun blev ud i ambulancen på vej hertil. Hvad med drengen? Han er stabil, men det er ikke til at sige, hvornår han vågner op igen. Der kan gå alt imellem et minut til 10. Det eneste, vi kan gøre, er at vente og se. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.